SF6 er en af de aller værste klimasyndere. 1 kilo SF6-gas svarer til 23.000 kilo CO2. Alligevel bruger vi SF6-gas i stor stil i mellemspændsanlæg i forsyningsbranchen. Men desværre bliver der ikke gjort ret meget politisk for at udfase SF6. Opbakningen fra befolkningen er der. Markedet er klar med flere gennemtestede alternativer. Og så er det tilmed økonomisk rentabelt på sigt.